Rådhusklokkerne slår 4:30. København ligger øde hen, og stilheden afbrydes kun sporadisk af smilende københavnere, der passerer Knippelsbro. Ved Udenrigsministeriets mure er morgenfriske mænd i gang med at række gode nyheder til. 3 markante budskaber skal monteres og byde københavnerne godmorgen. For 4. år i træk hænger Danida bannere op på Udenrigsministeriets gavl. Målet er, at danskerne kan se, hvad den danske bistand og udviklingssamarbejdet går til, og få et indblik i nogle af de udviklingsresultater, der skabes ude i verden. Resultaterne viser, at Danmark hjælper over en bred kam. Skolegang i Nepal, rådgivning om fiskeopdræt i Bangladesh og støtte til skatteopkrævning i Tanzania. Godmorgen til alle. Her er verdens bedste nyheder.